potentielle rumænske forsvar, at vi får spil i vores fødder, at vi får gode rytmer, og så får vores træspillere til også at kunne skære deres forsvar i returbolden. Nu har I jo slået dem en gang, så hvad spiller det ikke bare samme? Ja, det er det, men altså, kan man sige, grundlæggende er det samme taktik, men vi har også kigget lidt på, hvad der er sket med deres hold siden, og selvfølgelig også med United. Og jeg vil sige, det virker til, at vi vil være sårbare i hvert fald, hvis vi bliver ved med at køre højt tempo og køre kort, så tror vi, at vi på et tidspunkt vil være til at fra den til at spille med maksimum. Men jeg synes, det er et overgift for os. Jeg synes, når vi har set vores kamp spillet, den første kamp, vi spillede indledende runde, der spillede vi en rigtig, rigtig god kamp. Og det bliver vigtigt, at vi er i stand til at have samme tænding i vores forsvar. Kim, sådan rent mentalt, hvor stor forskel er der på en tredjeplads og en fjerdeplads? I truppen, der samles vi på aften, så kigger det papir igennem, som vi har arbejdet med de sidste måneds tid, og der har vi sådan inde i truppen haft et drømmemål, der er medaljer. Og man har selvfølgelig men der er faktisk mulighed for at nå vores drømmemål ved en bronzemedalje. 110%. Thomas Kim Jensen, han er inde på her, at der er sket meget med det rumænske hold i den turnering. Kan du ikke lige fortælle os, hvad er det præcis, der De to rigtig alvorlige ting på første gang, ja, så blev deres suveræne førstevalg på mållandsposten, Upamecano, hun blev tårnbåndsskadet ud af turneringen. Christina Massaro, måske verdens bedste højre, vi kender ikke med både Champions League og en hav af danske mesterskaber, er også ude. Det er to verdens allerbedste på deres fagområde. De er ude, så dem skal Danmark ikke begynde som i den her kamp. De var begge to i den første kamp. Og så er det et rumænsk hold, som er ved at være rigtig stærkt. Specielt deres helt store playmaker, hun ser rundt ud af bagkæden, hun har stadig mulighed for at blive EM's topscorer, men hun så rigtig der er mod Sverige. Noget andet, det er, at Bøjna helt klassisk romansk, så er der ved at gå panik ude på trænerbænken. Han kaster rundt med forskellige opstillinger, og når han ikke kan finde ud af, hvad han skal gøre, så tager han den sidste løsning, og det er to stregspillere ind. For jeg siger, to stregspillere ind mod Danmark. Det gjorde han sidste gang.